gang, så skal vi afsted. Endnu en begivenhedsrig fridag. På vej ud at stikke lidt af med min kollega. Tog det fisk på bodega med sovepose og ligunderlag. 2 mand høj på en cykel på fortorvet med en hvilesesring imod Mordor. Pearl necklace, kæft, det er det jeg går for. Tøserne vil have en clown, men ikke så sjov. Gælder min krop, for jeg vil være boss, så jeg kan blive for lækker til love. Lukken er stort ud at være fucked up, så jeg er sikker på noget til top. Jeg er så busy mig ind på caféen, når jeg surfer og researcher hele dagen. Prøv på at finde mig en dame, alt for store patter, jeg kan få lov at betale. Det er typen, der klapper mine hænder, når flyder det lander. Går i byen og lyver om min alder. Drikker så længe de andre betaler. Kommenterer på snakken i filmen i biografen. Sætter ild til cigaretten, mens jeg tanker på tanken. Din clown, din clown, din clown, det er